I sidste weekend, der var jeg på Fanø Strikkefestival, og jeg har samlet en lille podcast til dig, eller vlog, som det jo er, der viser lidt om weekenden. Det, jeg ikke lige har fået med, det er for de tre gange, hvor jeg har holdt foredrag på både den lille scene og den store scene, og så for min undervisning. Men lidt stemningsbilleder og rigtig meget fra den nye bog Rescue Endangered by Designs. Så se med. Og under her, der finder du også et link til Flammende Pinde, der jo også har lavet et podcast omkring bogen. Det er super godt, så det synes jeg, du skal se. Her er pilen pakket til bristepunktet, og jeg er på vej til Fanø. Så nu har jeg lige roadtrip med mig selv. Og min strikkedame Jette, hende skal jeg samle op i Esbjerg, så... Jette, jeg glæder mig. Nu holder jeg her og venter på, at færgen den lukker os ombord, og forhåbentlig kommer jeg jo med i første hug her over til Fanø. Jeg er en lille smule stresset på, om jeg kan nå at stille op, inden der bliver lukket på skolen, for jeg er jo lidt forsinket. Så lykkes det mig endelig at komme med færgen, og jeg er med Menja, tror jeg den hedder. Menja. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Men super fedt. Man keder sig jo ikke i sådan en kø, hvor man er fyldt med strikker, fordi at jeg mødte jo Bettina, som jeg var på Bornholm med. Hun var på kursus ved mig på Bornholms Højskole, og jeg har mødt Heidi og hele crewet bag Yngling, så det var jo super fedt. Og Heidi og jeg, vi går bare way, way, way back til dengang i København i 2005. 6 stykker, hvor vi strikkede ind i den røde tråd. Så... Ja, og hun bor på Bornholm, så vi ser jo faktisk ikke hinanden super, super tit. Så ja, jeg glæder mig bare helt vildt til at komme over og få sat standen op nu her. Klokken den er sådan 4:30. Så jeg begynder sådan at synes, at nu har det sgu været en lang, lang tur. Og sådan er det jo, når man skal over på den anden side af, hvor man bor. Jeg er jo sådan set kørt tværs over landet, det kan man vist roligt sige. Jeg kommer så langt ud vestpå, som man nærmest kan komme. Men det bliver rigtig, rigtig godt. Og nu glæder mig bare Trine, Knit by Trine P. Hun er i hallen, og hun siger, eller på skolen, og hun siger, at det er så fint. Så jeg glæder mig til at stille op. Så bliver det spændende næste gang, jeg filmer. Så er vi i gang med at stille op. Og ja, så skal jeg vise dig standen og vise dig, hvad jeg har med. Det er helt vildt. Ja, for i Japan så de tar ikke en bok og bare oversetter. De strikker og hekler alt som er i boka for å dobbeltsjekke og så tegne diagrammer. Så bøkene er feilfrie. Brettinger. Og her, disse her, dette her ble et av de første gjennombruddene vi hadde da vi faktisk ble innkjøpt av Nasjonalmuseet. Og blev permanent udstilt i Kost. Godmorgen. Så er det dag 1 på Fanø. Yeah. Eller det er det jo virkelig ikke. Vi tyvstartede jo i går ved at være til foredrag med Arne og Karl, og så stillede vi jo selvfølgelig stand op, og det skal vi lige fortsætte med lidt her til morgen. Heldigvis så er Jette super god til lige at få de sidste detaljer op, sådan så det ser godt ud. For det er faktisk lidt svært at få det til at se mega, mega, mega godt ud, når man nu bare kun har 4 bøger og sådan lidt. Katrina! Sådan, at over på skolen, der måtte der kun være et par hundrede inden ad gangen, så de stod i lang kø og ventede på at komme ind allerede en halv time, før vi åbnede. Så det var jo helt sindssygt, og der var faktisk en rigtig fin strøm af mennesker hele tiden, og på intet tidspunkt så føltes det som om, at der var alt for mange. Her der kan du se hernede ved caféen, der kommer der til at sidde masser af mennesker, og så var der også en lille scene, hvorfra jeg faktisk har to foredrag. Så man kommer hertil inden på skolen, så ser man højst sandsynligt Jette. Nogle gange er jeg der også.
Og det her, det er standen. Og jeg har jo ikke så meget til salg. Men jeg har en lille smule lækkert. Lidt plakater, lidt poser, lidt krog. Så kan man selvfølgelig købe mine online-kurser. Men man skal bare spørge mig, Jette. Vi ved det hele. Og så er det også nu, altså som i på Fanø, at vores strikkebog Rescued Endangered by Design, den udkom. Og på Fanø skole, der havde eleverne også arbejdet med de her dyr. Og jeg er helt vild, altså jeg synes faktisk, deres udstilling, den fortjener meget mere end bare lige blive vist frem på en strikkefestival. Så, og her der har vi Lisas stand, hvor Dorte og Polly også stod, hvor både Lisa, hun havde sit cashmere company, men også hvor Rescued Endangered by Design, de har deres plads, hvor man kunne se alle modellerne. Men du kan se det hele meget bedre hos Flammende Pinde. Okay, you can start. And I'm going to talk to you about the idea for the book. And how the idea came about. And what Michael too, will it come in all kinds of languages? And well, this daughter I should talk to about this one? We have chosen the global language, which is English. Yes. So English is spoken in most countries, and that's how we're going to keep it up. For the Danish people, the patterns will be available in Danish. Oh, that's very nice. The knitting patterns. That's very nice. So, yes. And one final question for you. All these beautiful stories you've just been telling us. Gets a toy as well as a jumper. It's so clever, so clever. So please come to the stand and have a look at the book. And then the other one is the coral. Now the coral, most people don't think is an animal, but it actually is. It's a tiny little animal that is a one-cell animal that has an algae in that cell. And that's what feeds the animal. And then it makes the coral. So it makes its own cities. So they are the rainforests of the sea. They are very endangered, also because of climate change. Og på min stand, der havde jeg naturligvis også bogen, og det gjorde mig bare så glad at se, hvor mange der kom og både havde købt den via Kickstarter. Og det er jo, uden jeg, der var med på Kickstarter, der var det bare overhovedet ikke muligt, at den her bog, den kunne blive en realitet. Men alle, også alle jer, der bare kom og så med, bladrede lidt i den, skulle tænke lidt over det, fordi den jo er på engelsk. Som sagt, så kommer den på dansk på et tidspunkt, men som PDF. Og ja, selvfølgelig også helt sikkert tusind tak til alle jer, der købte den. I bliver super glade, det er jeg sikker på. Der er simpelthen de vildeste designs i, og jeg skal selv strikke et af designsene op til Leia, det er helt sikkert. Det bliver ikke et af mine egne, for det gider jeg jo ikke, når man nu kan strikke de andres. Så ja, Fanø, det var fantastisk. Bogen, også fantastisk. Jeg kan kun sige, at jeg er helt, helt højt oven på den her weekend her, og ja. Det var et af mine design, det her, til dovendyret. Kan I se den? Den er fin. Jeg var totalt optimist, da vi landede ved færgen. Man, den var alligevel, den var faktisk næsten 11, inden jeg var hjemme. Og mandagen, den nød jeg bare med Leia. Vi cyklede rundt og cyklede i skoven og cyklede på legepladsen. Ja, mor her, hun skulle altså bare have noget frisk luft. Og det passede Leia så fint. Efter sådan en helt lang weekend på Fanø Strikkefestival, så er jeg en lille smule træt. Og det fremgår jo også lige af mine øjne, hvis man kigger på dem. Så det var mega dejligt at aflevere Leia på cyklen og cykle hjem igen. Og i går, hvor jeg holdt fri med hende i går mandag, der cyklede vi op bare hele dagen. Det var helt fantastisk. Så lidt som om, når man har stået inden for en hel weekend og været så meget på. Jeg er jo vant til at være mest hjemme, og ikke vant til at være helt så meget på. Selvfølgelig har jeg rigtig meget på nettet og sådan noget, men sådan rigtig fysisk med mennesker at snakke. Så kan jeg godt mærke, selvom det giver mig en masse,
masse positiv og god energi. Det gør det virkelig. Jeg er totalt inspireret af at være kommet hjem og har virkelig, virkelig nyt weekenden. Så er jeg samtidig med også helt flad i kroppen. Altså min hjerne, den er helt skarp. Men min krop, den er helt flad. Den er virkelig brugt. Så ja, masser af søvn. Masser af gode, sunde råvarer og nogle gode cykelture. Så er jeg helt sikker på, at inden det er blevet onsdag, så er jeg totalt på toppen igen. Og så vil jeg jo lige slutte af med at sige tusind tak til Christel Seifert, fordi at du laver den her mega fede strikkefestival. Det har været en fornøjelse at undervise, det har været en fornøjelse at stand, det har været en fornøjelse at holde foredrag. Og til alle jer, der er kommet, tusind tak. Uden jer, så var der jo ingenting. I er jo ligesom de vigtigste. Så tusind, tusind tak, fordi I kom og sagde hej til alle jer, der kom og sagde hej. Der kom virkelig mange. Så vi ses derude på nettet. Hej, hej.